Hey, det er så til jer tartunger, som ikke kan finde ud af radio og sådan noget. Yup, let's get right into this. Okay, til at starte med, så går du bare lige ind i det her pisse her. Du laver en ny fil, bare en ny tekstdokument. Og jeg kalder den bare radio, bla. Og så, jeg bruger lige Notepad lige i dag, fordi jeg er sej. Og så copy-paster du bare det her, og det vil så være i description. Copy-paste det der. Og så har jeg en, hvor der står value, tredje linje. Det der, hvor du skal lægge alle sangene. Ja, du ser mange sange jeg har. Lige indtil den kommer dertil. Der sætter du så bare lige sange, og så skriver du mp3, så streg, og så sangens navn. Og der må ikke være mellemrum. Ingen mellemrum. Nej. Og der må heller ikke være storstreg. Skal være sangens navn, og så .mp3 eller ja, hvilken format du nu er. Og hvis du gerne vil lave en ny, så lad os lige sige der, altså en ny sang, så gør du bare det der, laver det der sang der. Og der har du bare alt G'er ned, og så er det den tast lige ved siden af spørgsmålstegn, den til højre for spørgsmålstegn. Og så går du bare ny, og så bliver det bare ved, indtil du er færdig. Og så, ja. Når du har gjort det, så lukker du bare, og så gemmer du den bare. Jeg gør det ikke lige nu. Det er jo okay. Så lukker den bare, og så du skal nok bruge Aldus, men hvis det er Martin der sætter, så er det nok Aldus du skal bruge. Men her skal du også skrive slide.com, og så username og password, og det er så nej. Fuck, jeg glemmer mit password, tror jeg. Og så 22. Enter. Ja. Så går du ind og HTML. Og så laver du bare en ny mappe og højklik, og så oprette en ny mappe. Og så kalder du den bare radio. Herinde laver du en mappe til. Så med mp3. Og i en mp3 lægger du alle de der sange du har ind. Og herinde, der lægger du den der fil der. Den der. Yep. Ja, først du skal lige ændre det der. Til HTML eller HTML. Det er sådan så. Jeg kan bedst HTML, så. Når du har gjort det, så oplever du bare ved at trække den ind. Og så tjekker du den lige hurtigt, om det faktisk virker. Ja, så skal du bare ind på slide.instagram.com/aldo for det username. Og så skal du bare radio, hvad det nu hedder, ja. Så jeg uploader bare lige min, for test. Nå ja, du skal også have den her fil her. Undskyld, den bubble, der. Bubble. Den skal du have. Men, så når du har gjort det, skal du bare ind, og så slash, hvad kalder den? Nej, det er radio dd. Og så HTML. Tjek om det virker. Der. Hvad? Nå, hey, jeg glemmer lige at skrive radio, ikke engang til. Radio. Og så går enter, og så bruger den gang knap. Her. Nu venter jeg bare lidt, den starter automatisk, men da jeg ikke har nogen sange inde i den rigtige folder, jeg ikke har nogen sange derinde, så vil den ikke afspille noget. Men prøv at sætte alle sange derind, som du gerne vil have, og så ændre den der fil der, du kan bare åbne min Notepad, eller fuck du nu bruge, og så lave den om, og så tjek om det virker. Og hvis det virker, så sender du bare det der URL til mig, der, bare copy, og så paste den på Skype eller sådan noget. Og så siger du også, hvad du gerne vil have din radio skal hedde. Og så er det, så næste restart, sådan der. Thanks for watching.